Rasmus, hvad er det, du skal nu? Jeg står med et af arkeologiens vigtige redskaber, en saks. Jeg skal åbne en pakke. Jeg ved godt, det er ikke jul endnu, men det er for en arkeolog faktisk noget af en julegave, jeg står med her. Det er det, vi kalder et præparat, vi har taget op af jorden. Vi har støbt en samling af bronzegenstande ind, som lå nede i jorden, så dybt nede, så ploven aldrig har rørt ved den. Så det, vi skal i gang med nu, det er at åbne et tidsbillede, der er 3.000 år gammelt. Vi skal ned og se på en samling af genstande, som ikke har været rørt i 3.000 år. Og når vi ved, der ligger genstande hernede, så er det fordi, der er nogle amatørarkeologer, der har lokaliseret dem med en metaldetektor. Og så er det fordi, at den her jordklump, vi har taget op, den har vi gennemlyst med røntgenstråler, så vi kan se omridset af de her metalgenstande, der ligger dernede. Men hvad der i øvrigt ligger, det ved vi ikke noget om. Det er det, vi skal til at finde ud af. Og hvad er det, du drømmer om at finde nu? Jamen, jeg drømmer om at finde resten af de bronzehalsringe, som de her detektorfører har fundet, var pløjet op på markoverfladen. Så jeg skulle gerne finde i hvert fald to, måske endda tre halve bronzehalsringe. Og så håber vi, at de her bronzehalsringe, de har været nedlagt sammen med noget organisk materiale, som vi kan afdække. Det er jo sådan, at bronze består af kobber, som er rasende giftigt. Og det vil sige, at de bakterier, som normalt, og svampe, som normalt... Måske stopper der lige. Hvis vi klikker...